Skal vi spille rundt Minecraft i dag? Det kan du lige tro. Ikke også, Benny? Benny? Hej, Benny. Vi skal spille rundt Minecraft i dag. Og når jo, til jer som så sidste video. Jeg sagde, hvis den video fik 1000 likes, så købte jeg en hest. Og her står jeg altså med Benny. I må gerne skrive et nyt navn til Benny, fordi Benny, det er sådan lidt... Ja, det ved jeg ikke. Vel, Benny? Hvad er der med dit navn? Okay, Benny, du er bare fri. Du kan bare... Du kan bare lige gå, ikke også, Benny? Så kan I derude skrive et navn til Benny. Og hvis det så er, at videoen får 1000 likes igen, jamen så bliver jeg mega, mega glad. Og så kan det være, at jeg giver jer en småkage. Ja, gå ned og like videoen. Woohoo! Okay. Vi skal lige hurtigt have noget træ her, fordi jeg skal lige vise jer, hvordan normalt træ ser ud. Prøv at se her. Okay, skal vi lige prøve noget vildt? Vi skifter til rundt Minecraft om 10 sekunder, okay? Jeg skal bare lige finde et spot, hvor jeg kan stå og gøre det. Okay, her gør vi det. Er vi klar? 3, 2, 1, go! Se lige en gang her. Nu er der rundt Minecraft. Okay, det hakker lidt. Sådan og der. Nu hakker det ikke så meget mere, men prøv lige at tjekke det her ud. Okay, hvorfor følger den der hund efter mig? Nå, det er da fordi det... Nej, det er ikke min hund. Hjælp! Oh my god! Oh my god! Det er lidt mærkeligt, det rundt Minecraft, det her, synes jeg. Benny! Benny, hop på ham! Benny, hvorfor står du bare og kigger? Den der hund er dødsensfarlig. Ikke mere. Tak, Benny, for hjælpen. Jeg ved ikke, hvad du gjorde. Nå, vi skal prøve at spille rundt Minecraft, og altså... Oh my god! Oh my god! Det her, det skal jeg lige have koordinaterne af. Bup! Sådan der. Prøv lige at tjekke det her ud. What? Vi går i en tunnel lige nu. Ej, nej, nej. Hvor langt fortsætter det? Oh, der var iron. Okay. Vi skal lige hurtigt op, og så skal vi have fundet en... fundet også en pickaxe. Men det her, det er seriøst noget af det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Så hvis vi lige laver et crafting table. Sådan og der, sådan. Og så sætter vi den der. Og vi laver ikke mere end en pickaxe. Sådan der. Så skal vi altså også lige have... Ej, det ser sjovt ud med græsset også. What? Man hugger 4 på en gang. Prøv at se. Ej, det er cool. Okay. Hvad sker der så, hvis man hugger noget sten her? What? Så går den bare sådan der. Så bliver det bare bredere og bredere. Ej, det her, det er noget af det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Og hvis ikke jeg synes det, jamen så ved jeg snart ikke, hvad jeg vil gøre. Prøv at tjekke det her ud. Okay, jeg har... Hvor meget cobblestone har jeg? Jeg har 3 stykker. Det kan da ikke passe. 4, 5, 6. Hvor er resten hen? Er de hernede et sted? Ej, hallo? Sådan der måske. Oh, der er noget iron. Der er noget iron lige der. Jeg skal nok lige hurtigt. Jeg skal bare lige have nok til en ovn, så kan vi lige få lavet noget lys. Sådan der. Så er der oppe i lyset igen. Det her, det er vanvittigt. Giv vide, hvordan... Giv vide, hvordan Nether ser ud. What? Det skal vi altså også prøve at kigge i denne her video. Når det er, jeg lige har fået lavet en fakkel og hugget nogle, noget iron, så får vi kigget på selveste Nether. Og jeg får bare lige hurtigt fremskaffet noget obsidian, så vi kan komme derind. Bare roligt. Og så kunne det også være mega sejt med at se, hvordan The End ser ud. Men det bliver I nødt til at se i en... Ej, hvad sker der? I en anden video. Hvis I vil have flere af sådan nogle her videoer her. Ej, hvad? Nå jo, man skulle have en lock. Det er rigtigt. Så hvis I vil have, at jeg skal vise End eller flere videoer i rundt Minecraft. Det kunne være en ny serie rent faktisk. Altså, rundt Minecraft episode 1 kunne det her være. Ja. Ej, det bestemmer I fuldstændig selv. Men så gå derned og like videoen. Så bliver jeg ikke andet end glad. Prøv lige at se her. Så var der lige 4 fakler. Og så kan... Ej. Prøv lige at se her. What? Prøv lige... Så er der bare vandhul hernede. Jeg ved ikke lige, om jeg kan komme op, hvis jeg falder dernede. Thank god. Emil, hvad laver du? Gud, nu skal jeg hele vejen op igen. Så er vi der næsten. Vi er næsten oppe. Puha, det var en hård rejse. Man skal ikke falde ned i vandhuller, det er helt sikkert. Ej, hvad sker der lige? Sådan her. Nej, hallo? Sådan der måske. Altså, hvornår kan jeg komme op, uden at det her, det skal holde mig tilbage? Sådan der.
Oh my god, jeg er næsten oppe. Yes, jeg kom op. Det var noget af en rejse, det må jeg sige. Hvorhen er den der? Ej, hvorhen er... Herovre er det. Okay, vi skal lige ned og hugge det iron der. Så kan vi få lavet et iron svær, og så kan vi kæmpe monstre. Hvis det er, at de lige synes, at, at vi skal dø i nether. Ej, det fortsætter bare hernede af. Og der stopper den så. Okay, der er faktisk meget iron. Er det ikke noget med, man kan hugge det med den her? Jeg skulle så meget have lavet en stenpickaxe. Altså, jeg er ikke rigtig klog, synes jeg. Nå, ved I hvad? Vi prøver bare at kigge på nether nu. Nu har vi prøvet at være i en grotte. Hvilket faktisk resulterede i... Jamen, det var vanvittigt. Og det her, det er sindssygt. Jeg prøver lige hurtigt at gøre sådan her. Så kan vi se verden oppefra. Prøv at se den der bakke der. Nej, hvor er det cool. Jeg gad vildt gerne se, hvordan en villagerby så ud rundt. Men det kan være, der kommer en her lige om lidt. De plejer at være i sådan nogle områder her. Eller ikke. Nå, men skal vi kigge på en netherportal? Kan vi lige hurtigt gøre her? Jo, så kan vi lige gøre sådan der, og sådan der. Og så skal vi lige have lavet denne her. Så gør vi lige sådan der, om vi laver... Ej, ved I hvad vi laver? Verdens største netherportal, det er det vildeste, når det sker. Prøv lige at tjekke det her ud. Tror I, det virker? Det tror jeg, det gør, for jeg har gjort det før. Sådan der. 3-2-0. Boom! Så er der en kæmpe netherportal. Er vi klar? Go! Oh my god. Oh my god, hvordan ser nether ud? Jeg glæder mig så meget. What? Oh my god, prøv at se nether. Wow. Nether er jo bare sådan en stor form. Hey, hvad så gutter? Skal I ned og svømme i en lavapøl? Ja, de dør så ikke alle. Det er det værste. Okay, hvad sker der så, hvis man hugger det? Ej, det ser cool ud, når man hugger i kreativ. Hvad siger vi til, vi deler bolden? Haha! Prøv at se! Hov. Så er der lige to boller. Eller to øjne. Eller... Ja, hvis vi gør sådan der, så... Nej, okay. Obsidian, det bliver ikke rundt. Fair nok. Ej, hvor er det cool, det her. Og en svævende flamme. Prøv at se! Det... Okay, det er mærkeligt. Det er rigtig mærkeligt. Så kan... kan man rigtig lige gå her. Men, hvad siger I derude til, hvis vi prøver at kigge på the end? What? Det prøver vi. Jeg går igennem mod 0, så vi kan dø. Farvel. Og min guldsko. Nej, min guldsko. Sådan der. Så skal vi have en ender pearl. Eller eye of ender. Og så skal vi bare følge efter den her. Hvor enten ryger hen. Jeg gør det lige hurtigt til dag. Sådan der. Så skal vi bare følge efter den. La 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 la. De ryger bare den her vej hele tiden. Hvis de stopper op bag ved mig, så ved jeg hvorfor. Så er det altså fordi... Okay, det var den der vej. Så, nu fortsætter vi bare. Jeg kom lige forbi det her snelandskab. Prøv lige at tjekke det her ud. Det er jo vanvittigt, det her. Nøj, det ser fedt ud, det her. Sådan nogle kæmpe bjerge. Ej, hvor er det cool. Og man kan bare lave sin egen grotter jo. Man kan jo bare hugge sig ind i et bjerg, hvis det er det, man vil. Så kan man bare lave sin egen grotte. Og så kan man bo herinde som en løve, eller en bjørn, eller hvad der er, der bor derinde. Prøv at se der. Åh, hvor er det cool. Sådan en mørk grotte der. Ej, jeg er helt forelsket. Nå, vi skal videre. Vi skal videre. Da, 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 da. Jeg tror lige, jeg så en af de her ender pearls ryge ned i jorden. Lige ned her. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg ved ikke, om der findes noget hernede. Men nu får vi det at se. Og om vi overhovedet kan komme til det, på grund af, at det hele det er rundt. Det bliver også spændende at se. Ellers så må vi lave vores egen enderportal. Så svært kan det da heller ikke være. Eller hvad? Okay, jeg tror lige game mode 3. Sådan der. Så kigger vi lige hernede. Det er dæmme rigtigt. Der er noget hernede. Prøv lige at tjekke det ud. Okay, hvorhen er den der enderportal? Den kan da ikke kun være her et sted. Hvorhen er den? Der er den! Oh my god! Sådan der. Yes! Så sætter vi lige dem her i her. Og det er vigtigt, de vender rigtigt. Hov. Sådan der. Oh my god! Er vi klar til at hoppe ned
i det runde end. 3, 2, 1, go! Oh my god. What? Prøv at tjekke end ud. What, hvor er det cool det her? Det ligner en stor ostelagkage. Ej, hvor er det cool. Men jeg vil da lige hurtigt sige, at hvis jer derude gerne vil se en serie med rundt Minecraft, altså hvor at det er en, et eventyr, som jeg går på, og måske kan invitere Judix eller Mikkel med, så, så like da videoen, og så husk da endeligt. Ej, jeg kom lige til at slå en brud. Puh, han stinker. Men ja, husk endelig at skrive en kommentar med, hvad jeres yndlingsfarve er. Fordi det kunne da være sjovt at vide. Min er grøn, og så ses vi i næste video. Hej hej!